Hej og velkommen til den her korte video om verbets modus, og vi tager udgangspunkt i dansk. Modus, det er et ord på latin, der betyder måde. Vi kan også bruge det i forhold til mode. Så modus, det handler noget om, på hvilken måde udfører vi denne her handling. Vi har indikativ, jeg går. Den hedder indikativ, fordi den ligesom indikerer ganske almindeligt, at en handling er ved at blive udført. Så den bruger vi simpelthen, det er den mest normale form, fordi vi gerne vil indikere, og det kan vi gøre i alle personer og tal. Vi kan bare indikere, for eksempel, jeg går, eller du går, eller han går, eller han har gået, eller så videre, så videre, så videre. Han er i gang med at gå, jeg er i gang med at gå, så videre, så videre, så videre. Den indikerer bare en helt normal handling. Imperativ, det er kommandoen. Du kender det måske godt, eller vi kender det måske godt. Det kommer an på, om vi er flere, eller det er bare dig, der kender det, eller mig, der kender det. Vi kender det måske, hvis vi har hørt om det engelske ord imperative. Imperative means that something is really, really important. Imperative is like a command. Det er ligesom en kommando, imperativ. Det vi også kalder bødeformen her. Gå. Så det vil jeg gerne have, du skal gøre. Gå med dig, eller spis, eller drik, eller gør nu, hvad jeg siger, basically. Gå. Imperativ bydeformen eller kommandoformen her. Og så er der konjunktiven. Det er en speciel form, hvor vi bruger den i rigtig mange forskellige sammenhænge, men helt konkret, så har konjunktiven med alt det at gøre, der ikke er sandt. Herover så indikerer vi selvfølgelig, at jeg går, eller indikerer bare ganske almindeligt, at en handling er ved at blive udført, uanset hvem der udfører den, eller i hvilken tid de udfører den. Her er det bare den helt almindelige måde at udføre handling på. I konjunktiven, så taler vi mere om, at jamen, jeg vil ønske noget var på en bestemt måde, eller jeg vil gerne have, at noget er på en bestemt måde, eller det kan være, at noget er anderledes. Hvis det er anderledes, eller jeg vil ønske, det var på en bestemt måde, eller jeg vil have det, så er det ikke sådan i realiteten. Så er det ikke noget, man kan indikere. Så er det ikke noget, man kan ligesom sætte fingeren på i virkeligheden. Men det er noget, vi ønsker, noget vi godt kunne tænke os var på en anden måde. Så på dansk bruger vi for eksempel gid du ville gå, eller gid jeg kunne gå. Fordi det kan jeg jo ikke, men gid jeg kunne, og gid du ville. Det er ikke, fordi du vil eller kan det nu, men det er noget, vi ønsker i stedet for. Det er blot et af formerne, vi bruger, eller det er blot et af måderne, vi bruger konjunktiven på. Men konjunktiven, helt kort, har noget at gøre med alt det, der ikke kan indikeres, alt det, der ikke er en konkret virkelighed, alt det, vi ønsker, alt det, vi ligesom vurderer. Og imperativen har noget med kommandoer at gøre, og indikativen er bare de almindelige verbale former, som vi bruger til at sige, at vi indikerer en handling, eller vi siger bare, at noget sker ganske almindeligt. Det var den her korte video, og jeg glæder mig til næste video sammen med dig. Hasta luego!